Forestil dig en dag, hvor du beslutter at holde en fest med alle dine venner og bekendte. Du vil gerne have en stor fest og inviterer derfor alle dem, du kender. Endelig er det den store dag, og du glæder dig enormt meget. Gæsterne begynder at komme, og alle har det sjovt og hygger sig. Pludselig ringer det på dørklokken. Gad vide, hvem det er, tænker du. Er der nogen, jeg har glemt? Og det er der. En, som du slet ikke ville have med til festen. Det er din nabo Karen. Karen er en af de mest irriterende mennesker, du kender. Hun er uhøflig, gnaven og brokker sig meget og har ingen manerer. Hun er den sidste person, du vil have med til festen. Men inden du ved af det, er hun gået ind uden at sige goddag eller hej. Hun går direkte hen til buffeten, tager bare mad og drikkelse, vælter glassene og rydder ikke op efter sig selv. Hun får endda sagt til en af gæsterne, at hendes kjole har en mærkelig farve, og derefter taler hun bare om sig selv. Forståeligt nok bliver du oprevet, flov og vred og beder Karen om at gå. Ja, du smider hende ud af din fest. Da Karen er væk, er du lettet, går tilbage til festen og har det sjovt og hygger med vennerne igen. Men efter et stykke tid hører du dørklokken igen, og når du går tilbage til døren for at se, hvem det er, ser du, Karen er tilbage. Og inden du når at stoppe hende, åbner hun døren og går direkte tilbage til festen. Du sukker opgivende og går ud i haven for at finde Karen og for at smide hende ud igen. Denne gang beslutter du at blive ved døren for at sikre dig, at hun ikke kommer ind igen. Dette fungerer helt fint. Karen kan ikke komme ind, og du føler dig rigtig godt tilpas med det. Men du lægger mærke til, at du går glip af festen. Du kan høre, at alle har det sjovt, og du vil gerne være med. Men fordi du ikke kan lide Karen og ikke vil have hende med, ved du ikke helt, hvad du skal gøre. Du vil meget gerne være med til festen, men tanken om, at Karen er der, går der meget på. Efter et stykke tid indser du, at festen er rigtig vigtig for dig, og du vil gerne være sammen med dine venner. Om ikke andet vil du bare sikre dig, at alle har det godt og sjovt. Du siger til dig selv, at hvis Karen kommer igen, så er det bare sådan, det er. Og ganske rigtigt. Efter et lille stykke tid kommer Karen igen. Hun er straks irriterende, men denne gang er det anderledes. Du ignorerer hende ikke. Hun er temmelig svær at ignorere, men du beslutter bare at feste videre, snakke og hygge med dine venner og give Karen lov til at være der. Du begynder at lægge mærke til nogle ting. Selvom Karen er der, har du det sjovt. Ja, det ville være bedre, hvis hun gik hjem. Men hellere være her med hende, end at stå ved døren og gå glip af festen. Og når du ikke prøver at smide Karen ud hele tiden, bliver hun en smule roligere. Ja, hun er stadig irriterende og uhøflig, men på en mere afdæmpet måde. Du lægger også mærke til nogle ting med Karen, som du ikke havde før. Hun har faktisk en lidt umiddelbar sjov humor, og det ligner endda, at de andre synes om Karen. Og du synes også, at det er lidt modigt, at hun har den hat på, som hun har. Da du ligger i din seng om aftenen, træt og tilfreds, tænker du tilbage på festen. Du tænker på, hvor hårdt det var at bruge krudt på at kæmpe og lukke af for Karen, og at det blev nemmere, da du bare lod hende være og gav plads til dig selv og Karen. Du håber, du kan huske denne erfaring til en anden gang. Du vil i hvert fald forsøge. Du slukker lyset og falder til ro.